Randolph Carters erklæring af H.P. Lovecraft. Jeg gentager, mine herrer, at jeres undersøgelse er formålsløs. Tilbagehold mig her for altid, hvis I ønsker. Spær mig inde eller henret mig, hvis I har brug for et offer til at tilfredsstille den illusion, I kalder retfærdighed. Jeg kan ikke sige mere, end hvad jeg allerede har sagt. Alt, hvad jeg kan huske, har jeg fortalt jer med fuldstændig oprigtighed. Intet er blevet forvrænget eller hemmeligholdt, og hvis noget stadig er uklart, er det kun på grund af den mørke sky, som har lagt sig over mit sind. Den sky, samt den tågede natur af de rædsler, der bragte den over mig. Igen siger jeg ved ikke, hvad der er hent Harley Warren, selvom jeg tror, næsten håber, at han har opnået fredelig glemsel, hvis der noget sted findes en ting så velsignet. Det er sandt, at jeg i 5 år har været hans bedste ven, og at jeg har taget del i hans frygtelige undersøgelser ind i det ukendte. Jeg vil ikke benægte, selvom mine minder er usikre og slørede, at deres vidne kan have set os sammen, som han siger, på Gainesville Pike, gående mod den store Cypress-sump, 11:30 den forfærdelige nat. Jeg kan endda bekræfte, at vi havde elektriske lanterner, spader og en bemærkelsesværdig ledningsspole med os. Alle disse ting spillede en rolle i den afskyelige scene, som fortsat er brændt ind i mine rystede minder. Men hvad der skete derefter, og hvorfor jeg blev fundet alene og forvirret ved sumpen den næste morgen, må jeg insistere, at jeg intet ved om, andet end hvad jeg igen og igen har fortalt jer. I siger mig, at der intet er i sumpen eller nærved, som kunne have lagt grund til så skrækkelig en episode. Jeg svarer, at jeg ikke vidste andet, end hvad jeg kunne se. Illusion eller mareridt kan det have været. Illusion eller mareridt er, hvad jeg brændende håber det var. Dog er det alt, hvad mit sind har bibeholdt af, hvad der skete i de chokerende timer efter vi lagde det menneskelige syn bag os. Og hvorfor Harley Warren ikke vendte tilbage, kan kun han eller hans skygge, eller en navnløs ting, jeg ikke kan beskrive, fortælle. Som jeg har fortalt tidligere, var Harley Warrens sære studier velkendte for mig, og til en vis udstrækning delte jeg dem også. Fra hans uhyre samling af mærkværdige, sjældne bøger om forbudte emner, har jeg læst alle, der er skrevet i de sprog, jeg mestrer. Disse er dog få i sammenligning med dem i sprog, jeg ikke forstår. Hovedparten er i arabisk, tror jeg, og den er djævle-inspireret bog, som var skyld i enden. Bogen, som han i sin lomme bar med sig ud af verden, var skrevet med tegn, jeg aldrig før havde set. Warren ville aldrig fortælle mig præcis, hvad der var i den bog. Angående beskaffenheden af vores studier, er jeg nødt til igen at sige, at jeg ikke længere bevarer en fuldstændig forståelse. Det synes mig faktisk nådigt, at det er sådan, for det var forfærdelige studier, som jeg gav mig af med mere på grund af modvillig fascination, end på grund af egentlig interesse. Warren dominerede mig altid, og sommetider frygtede jeg ham. Jeg kan huske, hvordan jeg skælvede ved hans ansigtsudtryk natten før den frygtelige hændelse, da han uafladeligt forklarede sin teori om, hvorfor visse lige aldrig går i forrådnelse, men forbliver faste og fede i deres grave efter 1000 år. Men jeg frygter ham ikke nu, for jeg er bange for, at han har mødt forfærdeligheder hinsides mit kendskab. Nu frygter jeg for ham. Endnu en gang siger jeg, at jeg ikke har nogen klar idé om vores mål den nat. Det havde bestemt noget at gøre med den bog, Warren havde med sig. Den arkaiske bog i udecifrerbare tegn, som var kommet til ham fra Indien en måned tidligere. Men jeg sværger, at jeg ikke ved, hvad det var, vi forventede at finde. Jeres vidne siger, at han så os 11:30 på Gainesville Pike med retning mod den store Cypress-sump. Det er nok sandt, men jeg har intet tydeligt minde om det. Billedet, der har brændt sig ind i min sjæl, forestiller udelukkende en enkelt scene, og timen må for længst have passeret midnat, for en aftagende halvmåne hang højt i den tågede himmel. Stedet var en gammel kirkegård, så gammel, at jeg skælvede ved de utallige tegn på forgangne tider. En dyb, fugtig dal tilgroet af ildelugtende græs, mos og besynderligt krybende ukrudt, og fyldt af en svag stank, som jeg, uden nærmere overvejelser, på absurd vis forbandt på rådnende sten. Overalt var der tegn på forsømmelse og forfald, og jeg blev hjemsøgt af en forestilling om, at Warren og jeg, som de første levende væsener, invaderede en dødelig 100-årig stilhed. Over dalens rand spejdede den aftagende halvmåne gennem dampene, der syntes at stige op fra uopdagede katakomber, og ved den svage, vaklende stråler kunne jeg ane en frastødende samling af forældede sten, urner, gravmæler og mausoleumsfacader, alle smuldrende, mosovergroede og fugtplettede, og delvist gemt væk bag den abnorme kraftighed af den sygelige vegetation. Det første levende indtryk af min egen tilstedeværelse i dette forfærdelige nekropolis er af Warren og jeg, der stansede foran et bestemt, halvt til intet gjort gravkammer og smed nogle byrder fra os, som vi måtte have båret på. Jeg havde en elektrisk lanterne og 2 spader med mig, mens min kammerat var forsynet med en lignende lanterne og en transportabel telefonenhed. Ikke et ord blev ytret, for vi kendte både stedet og opgaven, og uden at tøve greb vi vores spader,
og begyndte at fjerne græs, ukrudt og løs jord fra det flade og arkaiske kapel. Efter at have blottet hele overfladen, der bestod af 3 enorme granitplader, trådte vi lidt tilbage for at vurdere det dødelige skue, og Warren så ud til at foretage nogle beregninger i hovedet. Derefter vendte han tilbage til graven, og med spaden som vægtstang forsøgte at brække den sten op, der lå nærmest en forfalden ruin, der måske engang havde været et monument. Han havde ikke held med det, og vinkede mig hen for at hjælpe. Med vores sammenlagte kræfter lykkedes det os endelig at få løsnet stenen, som vi løftede og skubbede til den ene side. Under den afslørede der sig et sort dyb, hvorfra der susede en strøm af ildelugtende gasser, så kvalmende at vi får tilbage i rædsel. Efter lidt tid nærmede vi os dog igen, og fandt uddunstningerne mindre ulidelige. Vores lanterner afslørede det øverste af en stentrappe, hvis trin dryppede af en afskyelig materie fra jordens indre, og omgivet af fugtige, saltbeklædte vægge. Og her for første gang optager min hukommelse en samtale. Warren tiltalte mig med sin milde tenor, en stemme fuldstændig umærket af vores ærefrygtindbydende omgivelser. Jeg er ked af at være nødt til at bede dig om at blive på overfladen, sagde han. Men det ville være en forbrydelse at lade en med så skrøbelige nerver som dig selv stige derned. Du kan ikke forestille dig, selv fra hvad du har læst og fra hvad jeg har fortalt dig, de ting jeg må se og gøre. Det er et djævelsk værk, Carter, og jeg tvivler på, at nogen mand uden et stålsat vilje vil kunne se det til ende og komme tilbage i live og med forstanden i behold. Det er ikke for at fornærme dig, uden at skal vide, at jeg vil være glad for at have dig med, men ansvaret hviler på mig, og jeg kunne umuligt trække et nervebånd som dig med ned til sandsynlig død eller sindssyge. Jeg siger dig, du kan ikke forestille dig, hvordan det virkelig er. Men jeg lover at holde dig underrettet over telefonen om alt, hvad jeg foretager mig. Jeg har ledning nok her til at nå til jordens indre og tilbage. Jeg kan stadig høre de ganske ubekymrede ord i min hukommelse, og jeg kan stadig huske mine protester. Jeg var på desperat vis opsat på at følge min ven ned i gravens dybder, men han viste sig at være urokkeligt stivsindet. På et tidspunkt truede han med at aflyse ekspeditionen, hvis jeg blev ved med at insistere. En trussel, som viste sig særdeles effektiv, da han alene besad nøglen til tingen. Alt dette kan jeg stadig huske, men hvad præcis tingens natur var, ved jeg ikke længere. Efter at have opnået min modvillige accept af sine planer, samlede Warren ledningsspolen op og justerede instrumenterne. På hans vink greb jeg den anden ende af telefonen og satte mig på en farveløs gravsten tæt ved min nyligt afdækkede dyb. Derefter trykkede han min hånd, slyngede spolen over skulderen og forsvandt ned i det ubeskrivelige dødens hvilested. I 1 minut kunne jeg fortsat se lanternens lys og høre ledningens raslen, som den rullede den ud efter sig. Skæret forsvandt dog pludseligt, som om stentrappen havde snoet sig om et hjørne, og lyden døde ud næsten lige så hurtigt. Jeg var alene, og dog bundet til de ukendte dybder af de magiske tråde, hvis isolerede grønne overflader netop kunne ses under den aftagende halvmånes kæmpende stråler. Konstant tjekkede jeg mit ur ved lyset fra den elektriske lanterne, og lyttede med febrilsk nervøsitet til telefonrøret, men i mere end 1 kvarter hørte jeg intet. Så lød et svagt klik fra apparatet, og jeg råbte ned til min ven i et anspændt toneleje. På trods af min betydelige ængstelighed var jeg dog ikke forberedt på de ord, der ser op fra den sælsomme bælving, mere oprørt og bævende end nogen jeg tidligere havde hørt fra Harley Warren. Han, som så roligt havde efterladt mig lidt før, kaldte nu fra dybet i en rystende hvisken mere ildevarslende end det højeste skrig. Gud, hvis du kunne se, hvad jeg ser! Jeg kunne ikke svare. Målløs kunne jeg kun vente, så kom den paniske stemme igen. Carter, det er forfærdeligt, uhyrligt, utroligt. Denne gang svigtede min stemme mig ikke, og et væld af ophidsede spørgsmål fossede ned i røret. Forfærdet blev jeg ved med at gentage. Warren, hvad er det? Hvad er det? Endnu en gang kom min vens stemme, stadig hæs af frygt, og nu tilsyneladende også mærket af fortvivlelse. Jeg kan ikke sige det, Carter. Jeg er så fuldstændig hinsides tanken. Jeg tør ikke fortælle dig. Intet menneske kunne vide det og leve. Du gode Gud. Jeg forestillede mig aldrig dette. Stilhed igen. Bortset fra min nu rivende strøm af uforståelige og rystende spørgsmål, så Warrens stemme i en tone af vild sindsoprivelse. Carter, for Guds skyld, sæt stenen tilbage og forsvind, mens du kan. Hurtigt. Lad alt ligge og flygt. Det er din eneste chance. Gør som jeg siger, og bed mig ikke om at forklare. Jeg hørte ham, men kunne kun svare med gentagelser af mine hektiske spørgsmål. Omkring mig var gravene og mørket og skyggerne. Under mig en ukendt livsfare, hinsides den menneskelige forestillingsevne. Men min ven var i større fare end jeg, og gennem frygten følte jeg en svag harme over, at han skulle tro, at jeg var i stand til at forlade ham under sådanne omstændigheder. Flere klik, og efter en pause et ynkeligt skrig fra Warren,
Stik af! For Guds skyld, sæt stenen tilbage og stik af, Carter! Min tydeligvis oprevne kammerats brug af netop dette udtryk opvagte nu min vilje. Jeg bestemte mig og råbte med det samme til ham. Warren, gør dig klar. Jeg er på vej ned. Dette fik ham dog til at ændre sin tone til et desperat skrig af fuldstændig fortvivlelse. Nej, du kan ikke forstå. Det er for sent, og min egen skyld. Sæt stenen tilbage og løb. Der er intet du eller nogen anden kan gøre nu. Tonen ændrede sig igen. Den var nu mere dæmpet, som en håbløs opgivelse. Dog forblev den anspændt gennem nervøsiteten. Hurtigt, før det er for sent. Jeg forsøgte ikke at lytte. Forsøgte at overkomme den lammelse, der holdt mig i sit greb, for at indfri mit løfte om at komme ham til hjælp. Hans næste hviskende ord fandt mig dog stadig fanget af den rene rædsels lænker. Carter, skynd dig! Det er ikke til nogen nytte. Du må gå. Hellere en end to. Stenen! En pause. Flere klik, og så Warrens svage stemme. Næsten over nu. Gør det ikke sværere. Dæk de forbandede trin til og løb på livet. Tiden går. Farvel, Carter. Vi ses ikke igen. Warrens hviskende stemme svulmede nu op til et råb. Et råb, der gradvist steg til et skrig, fyldt med de forgangne aldres rædsler. Forbandet er det til helvedes legioner. Min Gud, stik af, stik af, stik af! Derefter var der stilhed. Jeg ved ikke, i hvor mange endeløse æoner jeg sad som lammet. Viskende, mumlende, kaldende, skrigende ind i den telefon. Igen og igen, igennem de æoner. Viskede og mumlede, kaldte, råbte og skreg. Warren, Warren, svar mig, er du der? Og så oplevede jeg den mest overvældende rædsel af alle. Den utrolige, utænkelige, næsten unævnlige ting. Jeg har sagt, at æoner synes at passere efter Warrens sidste fortvivlede advarsel, og at kun mine egne råb brød den hæslige stilhed. Men efter lidt tid blev der flere klik for røret, og jeg anstrengte mig for at lytte. Igen råbte jeg ned. Warren, er du der? Og som svar hørte jeg den ting, som har bragt denne sky over mit sind. Jeg vil ikke forsøge, mine herrer, at forklare den ting, lige så lidt som jeg kan beskrive den, da de første ord stjal min bevidsthed og skabte et tomrum, som strækker sig til da jeg vågnede i hospitalet. Skal jeg sige, at stemmen var dyb, hul, dirrende, fjern, overjordisk, umenneskelig, ulæmelig? Hvad skal jeg sige? Det var slutningen på min oplevelse, og det er slutningen på min fortælling. Jeg hørte den og vidste ikke mere. Hørte den, som jeg sad forstenet i den ukendte kirkegård i dalen, blandt de smuldrende sten og faldende grave, den rådne vegetation og den kvalmende tågedis. Hørte den stige op fra de inderste dybder af den fordømte åbne grav, og så amorfe skygger, sultne efter død, danse under en forbandet aftagende måne. Og dette er, hvad den sagde. Din tåbe! Warren er død!